Hvordan er det at være i gang med uddannelsen som kok? Det er super fedt, især på grundforløb 1, hvor vi er rundt om alle linjerne. Hvor vi er ude at være i bageriet, vi er i restauranten og vi er i køkkenet. Hvad vil du efter, når du er færdig med uddannelsen her? Der vil jeg ud og finde mig et job som kok selvfølgelig. Et fint sted. Hvad synes du om kokkebranchen, efter du har været i praktik? Det synes jeg har været rigtig fedt. Kun gode oplevelser for en praktikplads. Har du nogle gode råd til folk, der gerne vil være kokke? Ja, kast dig ud i det. Start derhjemme. Ja, tag mor og far med i køkkenet og hygge jer. Hvorfor har du været lige kokkelinjen? Jo, men altså jeg har altid lavet mad, og har altid holdt meget af det. Nogle gange så føler jeg, at jeg kan faktisk ikke lade være.